Hvad er umiddelbart din holdning til Kulturhovedstadsprojektet i Aarhus? Ja, det må jeg jo ikke tage stilling til, for det er der også andre, der ønsker at blive kulturhovedstad. Så jeg kan ikke stå her i Aarhus og sige, at jeg synes, det er strålende, at Aarhus bliver kulturhovedstad, for det kan jeg ikke love Aarhus noget som helst om. Men jeg kan sige, at jeg synes, det er glimrende, at Aarhus udvikler sig til en væsentlig kulturfaktor, måske kulturhovedstad. Uanset om man så finder den europæiske eller ikke den europæiske, så er det jo meget vigtigt, at Aarhus udvikler sig som kulturby, og det synes jeg er fint. Men i København har jeg trods alt haft nogle erfaringer med det. Hvad ligger der i det for en by? For en by ligger der det, at der kommer mange tilrejsende, der kommer mange turister, og byen skal oppe sig og virkelig vise sig fra sin bedste side og have en masse kulturelle aktiviteter i den periode. Og man bliver jo kendt over hele Europa, fordi det kommer på væggene og i turistbrochurerne over hele Europa, hvilken by der er kulturhovedstaden i en given periode. Det vil du møde over hele Europa, så man bliver brandet over hele Europa. Hvad ville det her kunne komme til at betyde for Aarhus, hvis Aarhus vandt titlen? Jamen det vil betyde for det første, at Aarhus så leverer mere kultur i den periode, flere kulturbegivenheder, og at Aarhus får en masse kulturturister. Og der er det jo rigtig set af Aarhus, fordi det turismeområde, der vokser mest i OECD for øjeblikket, det er kulturturisterne. Så det er en ganske god idé at udvikle kulturen og kulturtilbudene i en by, for det der trækker turister i dag. Temaet for den aarhusianske satsning er gentænk eller rethink. Hvad synes du umiddelbart om det tema? Jeg synes også, man skal nytænke. Gentænke? Nytænke. Man kan både gentænke og nytænke. Jeg synes, man skal have begge dele. Hvorfor det? Fordi man kan ikke bare gentænke. Gentænke, det er noget, der er sket, som man så gentager. Men man skal jo også levere noget nyt. Det vil sige, at vi konservative siger, forandre for at bevare, men også skabe noget nyt og hidtil ikke set. Gentænker du nogensinde selv? Om du nogensinde gentænker selv? Jeg gentager aldrig mig selv, nej.